Hey, jeg er syg, og jeg har derfor en masse tid, jeg skal slå ihjel. Så jeg tænkte, jeg lige vil lave en lille videolog over min mandag. Eller måske mere præcist over den skakturnering, jeg var til i mandags. Jeg elsker skak, og jeg var derfor en smule ærgerlig, da jeg måtte sande, at min indædte og ignorante attitude over for den forsvindende sommer havde bivirket, at jeg havde bidraget mig sådan en rigtig kedelig efterårsinfluenza. Så jeg var selvfølgelig en smule pessimistisk, da jeg også i mandags vågnede med feber og hovedpine og trælsnæs i hele kroppen. Men det skulle blive liv, og det blev det, efter jeg havde hørt det her nummer. Hey there, buddy. Jeg hører, du har det dårligt. Liv under dynen, håb det ikke er alvorligt. Pust din næse. Som mine gode venner Esben og Sune har lavet efter at høre det på repeat hele dagen og drukket som cirka 10 millioner kopper kamillete, lykkedes det mig at opmønstre nok energi og mandsmod til at komme ud af døren. Ham jeg skulle spille mod var en fyr, der hedder Lars, som har en rating på en FIDE rating på 1790, hvilket jeg i øvrigt ikke vidste noget om. Det var der ikke nogen, der havde fortalt mig. Jeg har ikke selv nogen officiel rating endnu, fordi jeg aldrig har spillet i en turnering eller kan man sige dyrket seriøs skak eller konkurrenceskak før nogensinde. Jeg lagde bare ud med mit yndlingstræk, D4. Logisk træk tager kontrol over to sorte felter i midten, og han svarer med det mest populære træk. Springer til F6, meget logisk tager så kontrol over to hvide felter i midten. Jeg spiller C4 den slagende vej, forsøger stadigvæk at holde kontrol over midten. Han spiller bunden til E6 med ideen om at bringe sin løber ud. Og jeg kunne her spille springer til C3, men jeg vælger at spille springer til G3, F3 i stedet for at undgå en speciel åbning, der hedder Nimzo Indisk, som jeg har det lidt svært med. Og han spiller B6, ideen er simpel, han vil have sin løber ud på den lange diagonal og få kontrol over de hvide felter, og særligt de hvide felter er ekstremt vigtige i den her kamp. Mere om det senere. Jeg springer ud med min springer til C3 og angriber to hvide felter i midten igen, E4 og D5. Og han angriber min springer. Jeg siger til ham, han skal forsvinde ved at spille A3, og han kan ikke bare smutte herover, fordi så spiller jeg der, og så er den tabt. Så i stedet for, så spiller han det almindelige træk og tager den bare med skak, og jeg tager selvfølgelig tilbage. Og han går så ud og har ligesom meget kontrol over hele den her diagonal og de sådan kritiske hvide felter. For at counter det på en eller anden måde, så spiller jeg G3. Ideen er simpel. Jeg vil få min hvide løber til at være et modstykke til hans hvide løber, og ligesom neutralisere den på den måde. Han spiller almindelig åbningstræk, gør klar til at komme ud med springeren. Jeg fortsætter med min plan, han fortsætter med sin plan, jeg rokerer, og han rokerer. Og som resultat af det har vi begge to nu relativt sikre konger. Og positionen er relativt lige, men det er som om han har lidt mere kontrol over de her hvide felter, og det er lidt besværligt for mig, det gør det lidt besværligt for mig at finde ud af præcis, hvad jeg skal gøre. Jeg prøver at spille mit tårn hen til E1. Ideen er, at jeg vil have min dronning ud til C2, og så skal de ligesom gøre det muligt for mig at spille bunden op til E4. Det kan jeg ikke gøre, før at det ligesom er beskyttet nok, det felt. Fordi at både hans løber og hans springer angriber feltet. Han langer ud efter min midte med et stærkt træk bunden til C5. Jeg fortsætter med min plan, og her er det ligesom, vi kan se, hvordan at han har mere kontrol over de hvide felter, og ligesom kan jage mig rundt, fordi det får jeg ikke lov til, han går bare herned. Jeg kan ikke tage ham, den er dækket af hans springer, selvfølgelig, så jeg bliver ligesom nødt til at være ydmyg og gå tilbage igen. Det er stadigvæk ikke et stort problem, men han har ligesom en, kan man sige, positionel fordel. Han har lidt nemmere ved at rykke rundt med sine brikker. Han går op til C7, hvilket har en trussel. Hvis jeg ikke gør noget, så kan han tage her, og når jeg så tager tilbage, så kan han tage der. Så beskytter jeg bunden ved at gå her med dronningen, og han laver ligesom et indirekte angreb på min
dronning med sit tårn, og jeg spiller bonden til A4 for at være sikker på, at han ikke på noget tidspunkt kan spille sin bonde op til B5. Jeg vil være sikker på, at jeg har mere kontrol over det felt. Igen et hvidt felt. Han forsøger at neutralisere mit tårns potentiale ved at stille det på samme linje. Og det er ligesom her, hvor er jeg for nok af hans kontrol over de hvide felter. Så det jeg gør, det er, at jeg spiller min springer herop, så den angriber de to felter, hans hvide løber kunne flygte til, og sørger for, at min hvide løber nu kan angribe hans hvide løber. Så han tager, og jeg tager tilbage. Og han spiller bunden op til E5. Og indtil det her tidspunkt har jeg følt mig utrolig presset, og ligesom følt, okay, jeg bliver bare langsomt kvalt, og fair nok til min første turnering, jeg skal åbenbart bare lære det på den hårde måde. Men efter at jeg spillede det her træk, så tænkte jeg, det kan godt være, at mit fokus på de hvide felter, og min ligesom kamp for at få kontrol over dem, kan bidrage med noget positivt, fordi jeg kan jo egentlig spille bunden op til D5, hvor den står meget sikkert, og angriber to hvide felter i hans position. Så her begyndte jeg ligesom ikke at føle mig sikker, men i hvert fald føle, at jeg havde en chance for at overleve lidt tid endnu. Han går tilbage med sin springer. Det kan måske se lidt mærkeligt ud, men ideen er at flytte dens energi over til kongesiden og ligesom få struktureret alle sine brikker, startende med sin springer, til et angreb på min konge. Jeg går op og angriber hans springer, og en af idéerne er, at hvis han ikke gør noget, så kan jeg tage, når han så tager tilbage igen, så vil hans konge ikke være lige så sikker, og jeg vil have nemmere ved at angribe den. Det han så gør, det er, at han flytter den, og jeg fokuserer igen på de hvide felter ved at flytte min bonde herop, og så kan du ligesom se, at jeg har en del kontrol over de hvide felter, hvor han ikke har så meget at skulle have sagt på netop de felter der. Okay, han beskytter sin springer, sådan så jeg ikke kan true den. Jeg forsøger at involvere min egen springer i kampen, og han går op og angriber min springer, og så kan jeg flytte min springer herhen til F5, hvilket udover at true en gaffel på bunden D6, så er det også et godt sted for den at stå, hvis du lægger mærke til det, så er der ikke rigtig nogen, der kan angribe den. Der er specielt ikke nogen bønder, der kan sådan skubbe den væk uden videre. Og den står i det hele taget ret sikkert, plus at den blokerer fra dronningens forsvar af springeren. Okay, han flytter op og beskytter sin bunde mod gaflen, og jeg angriber hans springer. Han svarer ved at angribe mine løber, her har jeg faktisk endelig fået opbygget mig en lille fordel. Og den bygger jeg på ved først at flytte min løber væk. Jeg havde to muligheder. Jeg havde den mulighed, og jeg havde også en anden mulighed, som var at tage hans springer, når han så tager min løber, og så tage hans bunde. Jeg har i den situation vundet en bunde og fået koordineret lidt angreb på mod hans konge, men han har relativt nemt ved at forsvare med sin dronning. En plan for mig ville være at bruge min H-bunde, som jeg har tegnet pile ved, til ligesom at bruge den som en slags dåseåbner ved at skubbe den opad. Det er lidt risikabelt, og ikke helt lige så godt faktisk, har jeg fundet ud af ved at analysere med min computer, som det jeg gjorde, som var bare at flytte tilbage. Nu bliver han nødt til at forsvare springeren. Der er kun et sted, han kan rykke den hen, og det er herhen. Og her har jeg to muligheder. Jeg kan enten tage den med min springer eller med mine løber, og jeg vælger at tage den med min løber. Og årsagen er enkel. Årsagen er, at hvis jeg havde taget med springeren, skak, og så tager tilbage, og jeg tager med min løber, så har jeg en sort løber mod hans springer. Og hvis du lægger mærke til det, så er alle hans bønder på nær en på sorte felter og kontrollerer en masse sorte felter.
som er de felter, min løber skulle løbe på. Så hvor jeg ligesom har kontrol over de hvide felter, så har jeg kontrol over de sorte felter, og det hæmmer min løber. Så jeg vil hellere tage med løberen, og så gå hen og sige skak sådan der, når han så rykker herhen. Hvilket han gjorde, så kan jeg gå hen og sige skak her. Og så prøver jeg at lægge mærke til, den springer. Der er ikke nogen bønder, der kan angribe den. Den angriber en masse felter, og er i det hele taget meget aktiv. Han er skak, han rykker derover. Og her begynder jeg så at føle mig lidt ovenpå og føle, okay, jeg har vundet en bonde, jeg fører min bonde, og jeg, det ser ud som om, at jeg har noget, har nogle gode muligheder. Blandt andet det, som jeg spillede, hvilket min, jeg har tjekket med min computer, viser sig at være faktisk det stærkeste træk i positionen. En af idéerne, den grundlæggende idé er meget simpel, er, at hvis han ikke gør noget, så tager jeg, han er skak, han bliver nødt til at rykke, og så ryger dronningen. Så det bliver han selvfølgelig nødt til at gøre noget ved. Han forsvarer med tårn. Simpelt. Jeg går frem på de sorte felter nu, og truer den samme idé. Så han bliver nødt til at forsvare G7, og det gør han selvfølgelig også med sit tårn. Og ja, så ser det ligesom ud som om, at han har forsvaret det hele, og det har han på sin vis også. Og jeg har brugt noget tid på ligesom at tænke, okay, hvordan kommer jeg så videre? Ja, hvordan er det ligesom, jeg har fået de fordele, jeg har fået indtil videre? Det er ved hjælp af de hvide felter, så smider jeg min dronning hen på de hvide felter igen. Det har to idéer. Den ene, meget simpel, hvis han ikke gør noget, så er der en skak der. Han bliver nødt til at rykke, og så kan jeg tage hans tårn, og han så tager tilbage, har jeg vundet en springer for tårn, og eftersom tårnet er bedre end springeren, vil det være en fordel for mig. Den anden idé er, at som jeg har prøvet at tegne med nogle pile her, at nu har dronningen ligesom potentielt set mulighed for at komme ind på de hvide felter, hvor den vil være beskyttet af bønder og ligesom infiltrere hans hovedkvarter, så at sige. Så der er et godt træk for sort, og beklageligvis er min modstander jo så stærk en spiller, han finder det. Og det er at spille bonde til H5, hvilket har ligesom neutraliseret det meste af det, jeg havde tænkt mig, og har en meget stærk trussel. Hvis jeg ikke gør noget ved det, så kan han spille sin springer herhen, tro min dronning. Jeg kan ikke tage hans springer, fordi at så vil min konge blive skak. Det vil altså være et ulovligt træk. Okay, så efter han gør det, så vælger jeg simpelthen bare at flytte min konge, for at undgå det, og for at forsøge at minimere hans muligheder for at få modspil. Okay, han flytter sin konge væk, ideen er enkel, kongen skal i sikkerhed, og alle brikkerne skal ligesom over og være klumpet sammen, så de kan arbejde sammen om at angribe min konge. Du kan godt se, at hvis dronningen flytter over til G7, så står både begge tårnene og peger nedad mod min konge, plus dronningen står og peger ned mod min konge, og springeren har nogle forskellige muligheder. Her i den her situation, tænker jeg i omkring et kvarter, og finder det stærkeste træk i positionen, hvilket jeg tror er det bedste træk, jeg har spillet i mit liv, faktisk. Du kan jo selv prøve at overveje, hvad du ville spille i den her situation. Det er sådan lidt svært at finde ud af, hvad pokker hvid skal gøre. Men det lykkedes mig at finde det her træk. Bonde til A5. Og det giver mig faktisk en vindende fordel. Det er den længste kæde, jeg nogensinde har regnet i mit liv, eller har regnet og har haft ret i mit liv. Og ideen er, at når han tager tilbage, fordi hvorfor skulle han ikke gøre det? Den er jo beskyttet af dronningen. Vinder bare en bonde, så kan jeg tage her, hvilket jeg gjorde. Og det var jeg ret tilfreds med, fordi på det her tidspunkt, der har vi spillet i omkring 3 timer. Og der er mange af de andre spillere, der er færdige. Så der har dannet sig en sådan relativt stor tilskuerskare.
omkring vores spil, og så ville jeg jo, ville det jo være lidt ærgerligt, hvis jeg ligesom bare spillede en masse retarderede træng. Der blev gjort lidt øjne, da jeg ligesom spillede den her kombination. Ideen er, og det jeg havde regnet mig frem til, da jeg spillede bunden til A5, at hvis han tager, og tilsyneladende bare vinder et tårn, så har jeg springer sig skak. Han bliver nødt til at rykke den. Hvis han rykker herover, så rykker jeg der, han skak, gaffel, hans dronning ryger. Så det er ikke en mulighed. Så han vil selvfølgelig rykke herover. Jeg kan rykke herhen. Tog en skakmat. Han kan flygte herover. Og jeg rykker hen og skakker ham igen. Han flygter herover. Ser ud som om han kan undslippe, men skak tilbage. Han rykker herhen, og jeg går op og siger skak der, og han har kun et move, og det er rykket derhen. Og det var sådan cirka, eller faktisk lige præcis her, at min beregning stoppede, og min konklusion var, i den her situation, er hans konge så usikker, så langt væk fra sit forsvar, og udsat for så mange af mine brikker, at han må være færdig. Der må være en relativt nem måde at vinde på herfra. Og det er der også. Det viser sig faktisk, efter jeg har kigget på spillet, vi sad, Lars og jeg, efter spillet og diskuterede det der skak med de 7 træk. Det kan lige hurtigt vise, det forløber sådan her. Dronning derhen, hans bedste træk er at tage der, og jeg tager der med skak fra dronningen. Åbnet angreb der, han rykker tilbage, skak der, han rykker derhen, skak der, han rykker derhen, gør klar til at lave en skakmat på for eksempel H6. Han går derhen, derhen, derhen og skakmat. Så beklageligvis er mine modstandere så dygtig en spiller, at han regner alt det her ud og ikke falder i fælden og tager tårnet. Så det han i stedet for gør, det er, at han spiller bunden til H4. Ideen er at få bygget noget modspil op. Så lægger mærke til det så i et øjeblik, at den bunden flytter sig, så åbner det et angreb fra hans tårn mod min dronning. Og her der finder jeg et rigtig lækkert lille træk, som ligesom var en del af ideen med at tage, med at flytte bunden til A5, og det er at rykke. Det giver mulighed for at rykke tårn op til A6 og koordinere et angreb mellem springer og tårn og ligesom forsøge at infiltrere hans forsvarsværker. Han tager her og angriber min dronning, hvilket jeg ignorerer, og tager her skak. Han tager ikke her. Det vil tabe. Det han i stedet for gør, det er, at han rykker derhen. Og jeg kommer så ind med mit angreb her. Og på det her tidspunkt har vi spillet i omkring 3 timer og 40 minutter. Hvilket betyder, at vi havde omtrent 10 minutter tilbage hver. Før vi ville tabe på tid. Så det var rimelig intenst. Det han gjorde, det var at gå ned med en skak. Ideen er simpel, at hvis jeg rykker væk, så har han en skak der, vinder min dronning og har mulighed for at lave sin egen dronning med sin bonde. Så jeg har kun én mulighed, og det er at gå derhen. Fair nok. Han forsøger at slippe væk med kongen, men faktisk er det for sent. Jeg spiller en terrier træk, der vinder spillet for mig med, kan man sige, det der på engelsk hedder by force, altså uanset hvad han gør, så er det slut. Skak. Der er reelt set kun én mulighed, og det er at rykke tilbage igen. Skak. Han rykker hen og forsvarer med sin dronning, og jeg går ned og siger skak. Og han gav mig hånden og sagde tak for spillet, fordi han har kun et lovligt træk, og det er at forsvare med dronningen, og i et øjeblik han gør det, så er det her skakmat. Ja,
Jeg håber, at du synes, det var sjovt at se på, og så må du have en god dag. Hej hej.